alle sammen og velkommen til endnu en video hernede fra Dubai. Hvis I undrer jer over, hvorfor jeg lige til starten her står og trækker ned i min skjorte, så er det simpelthen fint, at jeg prøve noget. Jeg ved heller ikke, hvorfor du har taget skjorte på, fordi i dag der skal vi faktisk på ørken safari. Jamen jeg tænkte altså, at jeg skal have noget dejligt, let, komfortabelt tøj på, og den her det er en af de skønneste skjorter, jeg har med. Men den er så tynd. Det er jo faktisk det, man kan sige, det originale der er. For 30-40 år siden, der var der kun ørken, og så har de bygget den her by. Men nu skal vi tilbage til, hvad det originale var, nemlig ude i ørken. Det glæder jeg mig virkelig til. Kano kan have mærke i dag. Nej, jeg kan godt love jer for, at vi skal ud og stå på snowboard derude. Vi skal ud og spise god traditionel mad. Og så er der mavedans. Der er mavedanser derude. Det er også noget med, at vi skal ud og give den noget gas derude. Det skulle i hvert fald være en virkelig lækker bil, der kommer og henter os. Noget med nogle hestekræfter under hjelmen. Og der skal også være ATV'er derude, eller er det kun noget, jeg lige har bilet mig selv ind? Eller er det det? Nej, det er der. Fedt! Men var det med i prisen? Ja. Yeah. Det er åndssvagt, men vi har også virkelig fået det billigt, men altså det tager vi lige senere. Nu skal vi altså bare afsted. Jeg er helt rundt på gulvet. Det er varmt. Jeg har fået solstik, venner. I kender det nok i Danmark. Nu er pick-up trucken ligesom ankommet. Den firehjule. Ja, firehjule Toyota. Det er sådan godt nok en fin en. Og der er altså to andre, der også skal med. Det er efter sine to fra Polen. Så det bliver sgu da spændende. Så kommer vi til at rigtig være tre på lageret. Og vores chauffør står der i baggrunden. Ja, jeg glæder mig. Jeg lige stod og snakker med ham og siger, det bliver vildt i dag. Det bliver drengerøv. Det bliver, jamen altså, den skal have så meget smadret. Nu skal vi ind i bilen, og så må de to andre gerne tage at komme. De der to andre polakker, de er så skide langsomme. Vi er allerede en halv time forsinket, og de er ikke engang kommet endnu. Der er gået yderligere 10 minutter, og de er endnu ikke kommet, venner. Men det er samtidig lige vigtigt at sige, at jeg blamer dem altså ikke, fordi det ligger bare til polakkerne. Og jeg kender det sgu også selv. Vi kan godt være lidt forsinket eller en time eller to. Det passer faktisk ikke. Jeg er altid punkt og prikke, og det passer faktisk. Men du er heller ikke helt polak. Nej, jeg er kun kvart polak, venner. Nu kommer de. Altså, jeg kan stadig ikke se nogen. Det er da utroligt, det her. Men flot bil, vi skal ud og køre i. Dejligt nyt instrument, bare det hele. Igen, fra det ene sekund til det andet, nu begynder jeg at blive irriteret. Og nu har jeg slet ikke lyst til at blive venner med dem. Hvad er det for noget at sige? Jamen, det kan ikke passe, ikke holde en tidsplan. De skulle have været her klokken 2:30, og hvad er klokken nu? 4:30. 25 minutter over 3 nu. Det er 55 minutter mere. But most of the Danish people have, but I haven't. Great, good, good. Mikkel Hansen. Mikkel Hansen, ja, ja, ja. Velkommen her, venner, hvor første stop det ligesom er blevet gjort, og det herinde bagved, og nu tror jeg måske, jeg skal have mundbind på, men herinde bagved, der bliver der altså kørt nogle ATV'er, og nu skal jeg nyse. Jeg fik noget i hæsen. Vi går derop, og det er sat med to store brød, venner. Det er to store franskbrød, sådan en ostemad. Men ja, så kender man den jo igen. Store grønse, det er det, vi har, når vi får Polen. Jamen, jeg skal ind og se, hvad dalen der helt præcis er, fordi jeg gider ikke lege en ATV i morgen, men det er ikke med i prisen noget bare. Knap, at man kommer ind ad døren, inden de vil sælge noget til en. Ser det godt ud, mamme? Jeg synes, det ser rigtig godt ud. 100 kroner værd her for den. Og når det fyrer med sand, venner, så er det ikke for sjovt. Det er en forkert taske. Ej, hvor det fyrer med sand. Der blæser også en halv pelikan. Så derfor så har jeg noget nederst i taske. Og det skal man bare have på, når man på sådan en tur. Et par Adventure-briller, venner. Adventure-briller. De har slet ikke været så i brug på den her tur indtil videre. Ingen vind. Jeg kan ikke mærke, det blæser mere, mamme. Jeg kan slet ikke mærke. Ej, altså, så er du da. Hvis du ikke kan mærke, det blæser. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Det kan jeg ikke. De her, de dækker fuldstændig for hele kroppen. Det er vildt, det her. Jeg er imponeret, må man sige. Man siger jo også, at Dubai hvert år, så rykker det sig. Det tror jeg ikke, der er nogen, der siger. Det er der ikke nogen, der siger. Til gengæld så troede vi, at vi skulle ud og køre ATV, men det skal vi så ikke alligevel. Altså mig og Palu, vi er blevet lidt dårlige til lige at undersøge, hvad vi egentlig skal, men vi har også kun givet 200 kroner hver for den tur her. Nej, jeg havde spurgt dig om masse, hvad vi skulle inden, og du sagde ja, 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 ja. Så den synes jeg faktisk, du skal tage beklage. Ellers så skal du til at overføre et lille beløb til mig, simpelthen bare på grund af undskyldningen. Ja, men der stod, at ATV var inkluderet. Men hvad de så først sagde, når man kommer ud, det var, at det kostede 400 danske kroner oveni. Jamen altså, selvfølgelig polakkerne, de har sgu da lige leget sådan en. De har så mange skajs, ikke fatter det. Jeg tror, at de har været håndværkere. Jamen venner, vi kunne ikke styre os. Altså, nu skal vi simpelthen ud og køre i. Vi har lige leget den i en halv time, så nu skal jeg nå hen. Vi fandt ud af, at vi kan lege den her for 500 kroner kun i alt. Det er jo alt. Man er nordjyde, men hvornår får vi chancen for det her igen? Nu skal den have noget gas. Vi er klar, jeg glæder mig om en, hvor jeg skal komme bag rettet. Men den her, den skal bare have nogle nyere, mand. Det er en transformer, vi går ud i. Jeg skrev også under på, at hvis den har den vælte, så skylder jeg en yderligere 800 danske kroner, så jeg skal ikke vælte på nogen som helst måde. Jeg ved ikke, om det gør mig mere tryg. Vi skal fange polakkerne. Skide polakker! Hov, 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 hov.
venner, nu har vi ligesom fået en vild tur, så nu bytter vi lige ud, fordi nu skal vi så bare have en lille, lidt langsommere tur, hvor det er bare en hyggetur, vi ligesom får set hokken, fordi det har vi slet ikke prøvet endnu. Velkommen til. Tak for sådan. Der prøv lige at se, der holder svine, altså. Den her, den har rigtig mange hester. Der er derfor, den bare kan spænde rundt herude. Altså, vi tog polakkerne fuldstændig. Fuldstændig. Jeg skulle lige til at sige, at det gik fuldstændig over gevind, venner. Jeg kunne godt lide det. Nå, men nu skal vi altså lige hurtigt have skudt lidt Instagram-billeder. Så hvis I heller ikke følger os derinde, så synes jeg, at I skal gå ned i beskrivelsen øverst og trykke på det link derfor, så kommer I direkte ind, og så kan I følge os. Og der sker snart noget meget, meget stort på Instagram, så venner. Jeg tror ikke, I fortrød det. Nu brummer den her også. Nå, mamma, lad os få skudt nogle billeder, men det er skide, skide sjovt det her. Og jeg er glad for, at vi gjorde det. Oh, thank you very much. That was nice. Nej, vi skal ikke holde den skide fugl. Falluk, du skal holde fuglen. Nej, det er okay. Hvorfor vil du ikke holde fuglen? Den kunne heller ikke se noget, den var blind. Det var for vildt det der. Det var pengene værd. Kæft, det var sjovt bare at give den noget gas. Jamen det var fedt det der med, at du så også gjorde, så vi fik en oplevelse ved at køre stille og roligt. Jeg kørte lige så stærkt som dig. Hva? Det gjorde jeg. Jeg var næsten og var tæt på at få den til at vælte. Nå, du har prøvet det flere gange. Hva? Jeg var ikke med, at den skulle til at vælte. Ved... Nå. Jamen okay, mormand har åbenbart prøvet den flere gange end mig. Men til gengæld, jeg synes vinden er taget lidt af. Men det kan også være, det bare fordi, at der er noget andet, der blæser mere nu. Det var vores racer derude. Nej, det er fordi, vi står i læge, mamma. Det er bare fordi, vi står i læge. Was it good? Yeah. Nice, that was so funny. Men nu er det simpelthen blevet vores chaufførs tur, så nu skal vi ud i ørken i den her kæmpe Toyota her, og så må vi se, hvad han kan give der gas. Jeg tror næppe, han slår os. Nu er det altså ikke for sjov mere, venner. Vi er kommet ud i den rigtige ørken, har jeg lyst til at sige, og de er i gang med at lukke luft ud af dækkene, så de altså bare kan give den noget gas rundt her. Og der er virkelig mange biler. Der er både en der, så er der en der, en han sidder så lidt fast, og så er der bare hele vejen ned langs her. Man kan også bare se sandet flyve ud på vejen. Det skal nok blive vildt det her, men stadigvæk. Ikke lige så vildt, som jeg har kørt. Prøv lige at se, hvor meget tryk der er på sådan en der. Han er ved at blive blæst om kul ham der. Ah, okay, så bløde er de så heller ikke. That's funny. Det er sådan noget god humor. Jeg glæder mig til det her. Det bliver fedt. Men jeg ved ikke rigtig, om jeg stoler på den, for det er jo en Toyota. Jo, det skal man altid. Det er de bedste bilmærker, jeg kender. Og så sidder han også bare lige og snakker i telefon samtidig med. Han er jo sindssyg, ham der. Wow. Og så er der træf i ørkenen nu. Hold da op. Det her, det bliver for fedt, altså jeg glæder mig. Hvorfor er det, alle skal køre sammen, så er det lige noget, hvor vi tyrer ind i hinanden, mand. Vi har også bare en flok drengerøv samlet, altså hvad er chancen? Det her, det er højhøjklasse. Den skal have så mange ører. Jeg spørger også seriøst, om jeg ikke gerne vil sætte dem op bag rattet, fordi jeg kender Toyota ud af en. Jeg ved, det er fandme et vældigt mærke. Det kan man sgu stole på. Så synes polakkerne ikke, det er sjovt, men jeg. Give it some bones. Nu prøver Paluk så at vise, hvad han lærte her den anden dag. Okay. Du var rigtig hurtig, synes jeg. Men du væltede da i det mindste ikke. Og nu kommer der så en der kører mig ned. Det er alligevel årets vlogger, det der. Det var manden. Der kan vi ikke helt følge med på det niveau. I already tried 3 times, but thank you. Kasper, you can try. No, it's okay. He's afraid. Ja, hvis de havde et par ski, så skulle jeg nok. Jeg skal ikke lave sådan et nummer der. Ej, det skal jeg så slet ikke lave. De er jo sindssyge, dem der. Du er den eneste, der ikke faldt. Men det er fordi, jeg kender benarbejde. Ned i benene, spænd godt i lårmusklerne og så ud med armene. Og så kan jeg bare stå og snowboard til side til side. Nu skal polakken simpelthen prøve at snowboard. Det kan han jo slet ikke. Nej. Wow. Hold da op. Succes. Men det er alligevel første gang nogensinde, vi er et sted, hvor der bare er ørken så langt øjet rækker. Det er altså lidt vildt at tænke på det her. Det kan være, vi også skal besøge Sahara en dag. Meget gerne. Det vil jeg helt bestemt gerne. Men nu kan jeg også godt mærke, at sulten den begynder at komme. Skisækken her, den skal snart fyldes op med noget mad. Og vi skal jo spise herude i ørken, mamme. Har du overhovedet læst det programmet? Ja. Gang, det ved jeg faktisk ikke, men altså vi skal have traditionel arabisk mad. Og der er også lige en arabisk spillemand her om bagved. Jamen nu snakker han til mig igen, og jeg gider simpelthen ikke snakke med ham. Jeg tror det, jeg vender mig om og kigger væk. Han tror også, vi er fra Polen. Stomil super da. Let's go.
Jamen velbekomme, siger man vel, eller velbemomme. Vi er kommet ind i sådan en anden, jeg ved ikke hvad det er, de har bygget et eller andet helt en lejr, en lejrskole. Lejr herude i ørkenen, og vi har lige fået serveret en masse lækker mad her, og så skal der være noget show scene, men det sjoveste af det hele er, jeg filmer lige Faluk, så skal I se det. Hvad skal du filme? Ja, din trøje. Ja, men det jeg taler simpelthen så grimt om ham der. Det var noget med et stykke kylling, der blev kastet ned i en karrysauce. Jeg ved ikke, hvor mok på, så tyrer han et stykke kylling ned i karrysauce, og så sprøjter han op med en trøje med karrysauce. Det skulle have en flad skud, han. Ej, det irriterer mig. Jeg opdagede det først lige efter, jeg godt mærke, der var noget, der ramte min arm, så kigger jeg ned i trøjen. Velbekomme i hvert fald. Ja, det er budding. Wow, det smager ligesom noget farmor. Ej, hvor er det godt. Altså nu har vi snart hørt på det her i 10 minutter. Mit hoved er ved at eksplodere, og det er bare højt, som jeg skal sige. Ekstremt højt. Jeg ved ikke, hvad vi har sagt ja til. Kunne du lide musikken? Nej. Men det er ikke noget, du ikke har gjort i Thailand efter at have drukket 3 kander øl. Vi gad et stykke mere. Sådan er også polakker. Når der er noget, der ikke interesserer os, så smutter vi sgu bare lige ud af bagdøren. Hvad kan jeg få til næste? Åh, her er det, mamme. Back where it all started today. Simpelthen. Det var den tur, jeg synes, det var en virkelig hyggelig dag. Men alligevel højdepunktet i dag, det kan der ikke være nogen tvivl om. Det var, da jeg var ude og køre i den der buggy der. Du synes slet ikke, du var fake eller noget? Jo, jeg synes det. Det var sådan, det sidste der, det var sådan lidt, hvor man sad. Men vi sad lidt og snakkede om, at når man har rejst så meget, så savner man lidt noget, der er ægte. Altså ud og snakke med nogle rigtige lokale og komme hjem i deres hus eller... Jeg lidt... tror også bare nu, hvor vi var sådan to unge gutter afsted, så havde vi ligesom fået det der adrenalin. Altså vi havde oplevet det fedeste, som helt klart var at køre rundt i sanddyngerne, stå på det der snowboard ned ad sandet. Altså det var ligesom det fede for os. Men maden var virkelig, virkelig god, og det kan helt klart anbefale sådan en tur her, hvis man kommer til Dubai. Det er noget helt andet end storbyen herinde i hvert fald. Altså man skal på sådan en tur, hvis man kommer herned. Det bliver I nødt til derude. Men i hvert fald så var det altså også alt for den her video, venner. Så tusind, tusind tak, fordi I gang gav os med. Jeg er virkelig, virkelig baller, og jeg skal bare op og sove over til, at jeg ligger lige bag os her. Så ellers er der ikke så meget andet at sige. Kan vi ses bare i vores næste video? Mamme, du har glemt at sige like og subscribe, så vi godt kan ramme de 3,2 millioner sammen, venner. Ej, okay, ja. Adi, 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 adios.